Okay, hej alle sammen. Vi fik 60 likes på vores blog. Og jeg skrev, at vi så ville lave en video, hvor vi spiste en diske kanel. Og jeg var nødt til at være med til det. Fordi jeg er en del af bloggen. Så for I ved, vi ikke snyder. Så er der kanel lige her. Read the thing. Yes. Yeah. Og vi åbner den. Sådan der. Hvorfor gør jeg det? Vi gør det samtidig, gør vi ikke? Jo. Okay. Ej, så meget. Ja, der var så meget. Det minder mig om jul. Ej. Brugte du så meget på? Jeg vil ikke have så meget. Okay, du har lige så meget som mig. Okay. Så meget. Og så meget. Og nu vil vi så... Og bare så I lige ved det. Vand. Og der er ikke noget sådan noget med. Ej, nu tabte jeg noget. Ej. Endnu mere. Okay, det er nok. 1, 2, 3. Kan jeg mangler noget? Look. Look what you done to me. Og jeg græd højt. Ej, jeg savnede lige på mig selv. Så ja. Nu er min tunge brun. Det gør jeg aldrig nogensinde. Okay, og vi vil godt have forslag til, hvad vi skal lave, når vi får 100 likes. Det var ikke så slemt i starten. Nej, det var mere sådan Det satte bare 2 sekunder efter. Okay, jeg ved Okay, jeg ikke. prøver at poste med mig selv. Vi vil gerne have idéer til, hvad vi kan lave af videoer. Fordi vi ved ikke, hvad vi skal lave. Og hvis vi laver sådan en Ask Me igen. Prøv at se den her. Ja. Prøv at se ham. Skal I se, den er fucking syg. Prøv at se her. Den her ikke. Den er sådan, der er sådan et hul ind. Prøv at se her. Der er sådan et hul ind. Og så lige prøv at se, hvad jeg gjorde i min lille seng. Det er jeres skyld det hele. Thanks for nothing. Nej, vi vil gerne have, at I bestemmer, hvad vi skal lave for nogle videoer. Og hvis vi laver sådan en Ask Me video igen, så skal I ikke spørge om, hvad vi synes om jer. Fordi det svarer vi ikke på. Nej, fordi vi siger ikke lige navnene og sådan noget. Nej. Men yes. Hej. Og heller ikke sådan noget, hvad synes I om jer selv? Der jeg er for lækker. Okay, subscribe og abonner og like den her video.